Hvad er du for en? Er du en børnelokker? Børnelokker? Nej. Jeg er ornitolog. Ja, vi er sådan nogle mennesker, der interesserer os for de små fugle, for deres liv. Og så sniger vi os ud i naturen. Og så prøver vi at iagttage og aflure fuglene deres hemmeligheder. Jo, ornitolog, det er ikke spor en børnelokker. Det er ikke spor en børnelokker. Hvad spiser fuglene? Spiser? Ja. Ja, de spiser, når de er sultne. Så spiser de. De har mange forskellige skægge måder at kunne spise på, fordi de har forskellige formede næb. Det svarer til munden hos menneske. Men i stedet for munden, så er læberne sådan ligesom trukket ud og blevet til noget næb, noget sådan. Og det næb, det kan de så pille korn og små bær og hvad de nu finder, de kan lide op, og så kan de spise det. Hvad spiser så en spætte? Søren Spætte? Ja, jeg kender ikke denne Søren, men jeg kender da adskillige spætter. Jeg har selv iagttaget adskillige spætter. Spætterne, de er morsomme, for de løber op af træerne. Og så kan de høre, hvis der er små insekter eller biller inde i træet.